Derude i det virkelige liv, der er jeg IT-konsulent. Og her på festivalen, der laver jeg kaffe. Så det er to vidt forskellige ting. Vi hygger os, og vi laver noget fis og ballade med kunderne, og sørger for, at alle de får en god oplevelse og kommer glade fra kaffebaren. Det kan varmt anbefales at være frivillig. Når vi er ude på de her festivaler, så har vi omkring 9-10 kaffebarer på sådan en festival som Roskilde, så vi har jo enormt mange funktioner, der skal dækkes ind. Som frivillig på Peter Larsen Kaffe vil man typisk komme til at enten at stå og lave kaffe, stå som barista eller have med de her mere specialkaffeting at gøre. Der er både funktioner til dem, der har erfaring, og til dem, som ikke har så meget erfaring. Jeg kom med i Peter Larsen Kaffe Live Team for 3 år siden, hvor det var helt nystartet, og jeg kendte ingenting til kaffe, så det var helt nyt for mig. Og vi var ikke så mange dengang, vi var 5-6 stykker, hvor vi simpelthen bare seneste mange år har fulgt udviklingen og kommet med på flere og flere festivaler og koncerter. Jeg hørte om jobbet igennem en veninde, der havde arbejdet for dem tidligere. Hun var rigtig glad for det. En af de ting, jeg i hvert fald har fået med mig i forbindelse med det her arbejde, det er det her med, hvor givende det kan være at møde nye mennesker, og ligesom få det til at fungere, når man skal samarbejde, hvilket bare er alfa og omega, når man har et job, som der er travlt. Hvis man godt kan lide kaffe, og godt kan lide den der café-stemning, så skal man gøre det. Helt 100, det er rigtig hyggeligt. Også, der får man får nogle fede oplevelser, for man får nogle kompetencer med, som man kan bruge senere. Så vi synes helt klart, at det er en stor mulighed, eller en fed mulighed at blive frivillig ved Peter Larsen Kaffe ude på de her festivaler, og vi har brug for rigtig mange, så vi vil gerne have så mange som muligt, der kommer med.